Vil du prøve at gøre det på den ordentlige måde den her gang, eller? Ja, i lige måde. Hvad mener du med den lige måde? Nå, men de to gutter derinde, de er jo ligeglade. Hvad mener du ligeglade? Så, hvad vil I have? Fordi du står ene mand og leger superheld, eller hvad? Hvad vil I have? Kom videre i livet. Fri passage, det er blevet sagt til dig en gang. Ja, det er super, så kører I bare. Ja, det er super. Så kan I bare røve den næste bank om 20 minutter. Ja, ja, perfekt. Super. Det er godt. Det går cirka 5 minutter. Ja, I må have det. Læs, bror. Tre ud. Fuck det der fucking små bøsser, man. Skal du bare med rundt, eller hvad? Din lille svans? Jeg er gået, nej. Kom så til din mund, din lille så, mand. What the fuck? Ja, fuck dig, mand. Din lille svans, mand. Din fucking lille luder, mand. Gag på den. En, to,